stykke ind. Peter Lassen, du har haft travlt med kontraktforhandlinger her de seneste dage. Kan du fortælle lidt om dem? Jamen, det er jo endt lykkeligt. Vi har fået Carlos sendt videre i systemet. Det har han virkelig fortjent. Han har gjort det fantastisk for os, og det var alligevel ved at være rigtig svært at holde på ham. Men jeg synes selv, vi har fået ham til et sted hen, hvor han kan udvikle sig rigtig godt. Så vi er glade. Og din kontrakt, den udløber næste sommer med Hvidovre. Den kontrakt, du havde med Hvidovre, ikke sandt? Ja, halvanden år. Jeg var halvanden år endnu. Ja, om vinteren. Ja. Du har været i Silkeborg og kigget på forholdene? Ja, det var jeg lige her i går, ja. Og jeg over og kigge på det. Ja. Hvordan var det? Det var fedt, synes jeg. Det var et super fedt sted. Fede faciliteter, de har derovre. Og ja, det glæder jeg mig super meget til at komme i gang med. Ja. Peter, der var vel allerede i gang lidt med Silkeborg i vinter, eller hvad? Jo, det var der. De ville have med det samme, og det kunne de ikke få. Carlo er en kæmpe stor vigtig del af det, der sker lige nu. Så de kunne godt have fået ham, men så var det først været til sommer. Og det er så, ja, det er så udviklet nu. Ja. Carlo, hvad sagde du til den melding dengang? I vinters? Ja. Men jeg kan godt forstå Lassen. Altså selvfølgelig så har jeg jo altid haft et ønske om, at ikke fordi jeg ikke kan lide, jeg elsker stadig videre, men jeg har altid haft et ønske om at komme op på et højere niveau og prøve noget mere. Men jeg er super glad for nu, at det lykkes alligevel, og jeg kan være med til forhåbentlig her at spille videre med op i Superligaen også. Hvad var det ved Silkeborg, der tiltalte dig? Jeg synes bare, at deres spillestil generelt faktisk passede rigtig fint til mig. Du sagde også pigerne? Nej, det sagde jeg så ikke. Men der er lidt flere herovre, kunne jeg forestille mig. Men i hvert fald spillestilen derovre, den passer super godt til mig, og sådan som vi også har spillet her i Hvidovre de her sidste mange år. Så jeg tror bare, jeg vil kunne gå ind og passe ind allerede fra start af forhåbentlig, og gøre det godt derovre. Peter, du vil jo ikke ud med tal, ved jeg. Nej. Men har det været svært at få ordnet forhold mellem de to klubber? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Vi fik det, vi gerne ville have. Og det, jeg tror, det er den største transfer i nyere tid i hvert fald, vi har lavet. Så vi er rigtig glade. Men jeg vil godt pointere, at det er ikke noget det meste at gøre med pengene. Selvfølgelig er det rart at have. Det var vigtigt for os, at Carlo kom et sted hen, hvor han kunne trives og have det godt og udvikle sig. Vi har fået en fin videresalgsklausul også på Carlo, så alt i alt har det været en god handel for os, men selvfølgelig ærgerligt at miste ham. Vi kommer til at savne ham. Carlo, var der andre klubber, som også var helt fremme aktuelle? Nej, ikke som sådan i hvert fald, men det har også hele tiden, må jeg så være ærlig at sige, været Silkeborg, der har været mest interessant for mig, så det er jeg glad for, at det var dem, der var, som tilbød sig i hvert fald. Men nu skal du lige være med til at spille videre op, eller hvad? Ja, det skal jeg jo. Det er jo først fra sommer, jeg skal derover, så jeg har stadig de sidste kampe her, og det glæder mig også super meget til at kunne gøre det ordentligt færdigt her. De penge, som Hvidovre får, skal vel investeres delvis i afløsere? Ja, om vi havde fået penge eller ej, eller om Carlo var blevet, så hvis det lykkeligt skulle ske, og vi rykker op selvfølgelig, som vi alle sammen håber på, så skal vi jo have nogle nye spillere. Men jeg vil også pointere kraftigt, at vi skal ikke have mange. Fordi de spillere, der er her nu, de skal også være en del af det, hvis det lykkeligt sker. Så vi skal måske have fire nye spillere. Og dem er langt hen i forløbet med allerede nu.